Jeg har her et 3 amperes LiPo batteri. Jeg har 8,2 volt ud. Polariteten er vendt korrekt. Plus ind på ESC'en, minus ind på det rigtige sted. Og jeg har min controller her, som er tændt. Jeg prøver at sætte spænding på ESC'en. ESC'ens blæser begynder at køre. Motoren initialiserer, og den prøver lige at køre rundt. Jeg har stadig 8,1 volt på her, og jeg kan styre min styreservo. Jeg prøver at give gas på controlleren. Der sker ingenting på motoren. Og spændingen er stabil, den falder heller ikke.